Her i Zoologisk Have er vi ved at tage hul på en ambitiøs treårsplan for renovering og modernisering af vores dyreanlæg. Det gør vi for at sikre den bedst mulige dyrevelfærd og den bedst mulige gæsteoplevelse. Og der, hvor vi starter planen, det er faktisk i det her nordøstlige hjørne af Zoo. Og vi starter med området omkring ulve og brunbjørn, der trænger til et ansigtsløft, mildest talt. Ulveanlægget er 40 år gammelt, og det lever ikke længere op til de forventninger, vi har til et dyreanlæg. Og det har vi taget konsekvensen af, og det betyder, at vi har i dag aflivet vores tre hanulve, der gik her. I samme omgang har vi faktisk også aflivet vores han brunbjørn, som var 20 år gammel. Og det har vi gjort for at kunne skabe bedre muligheder for hunbjørnen over i brunbjørnanlægget. Og begge de her tiltag er altså en løsning, indtil vi kan lave et helt nyt område hernede. Og det nye område, det skal altså bestå i en udvidelse af isbjørnanlægget, hvor isbjørn og polarræve kan boldre sig på en tundra lige under her, hvor jeg står. Og den anden del af projektet består i en udvidelse af elefantanlægget. Ikke så elefanterne kommer herud, men sådan så vi her bag mig kan lave nogle spændende nye anlæg til javavortesvin og hjorteantilope, som så kan komme ud og dele elefanternes udanlæg herude. Grunden til, at vi godt kan lide at lave dyreanlæg, hvor flere dyr deler det samme anlæg, er faktisk, at det er godt for dyrene. Det giver mulighed for interaktioner med andre arter. Det skaber simpelthen noget at tage sig til i dagligdagen. Og derudover så er det faktisk også noget, der skaber rigtig gode oplevelser for vores gæster. I sin over 160-årige historie har Zoologisk Have haft en masse dyr og en masse dyreanlæg. Og et dyreanlæg har kun så lang en levetid, før det begynder at blive slidt, og på mange måder også utilsvarende. Nogle anlæg kan vi modernisere, som vi lige har gjort med vores løveanlæg, og andre steder, som her i ulveanlægget, der lever det bare ikke længere op til standarderne, og derfor så er vi nødt til at starte helt forfra. Det, der kommer til at ske lige nu, det er, at brunbjørneanlægget herover, det bliver moderniseret og sat i stand, sådan så at hunbjørnen får nogle lækre rammer at leve i. Og måske er hun drægtig og kan levere nogle unger her ved juletid. Det får tiden vise. Med hensyn til det område, der ligger her, der venter vi altså lige nu på at få noget finansiering, nogle fondsmidler på plads. Og i mellemtiden, der vil vi altså omdanne det her til en natursti og forsøge at gøre den her byggemodningsperiode til noget, der også kan blive spændende for vores gæster at kigge på.